Vi skal se på en eksamensopgave fra 2012, 27. juni. Og opgaven det handler om et magnetfelt fra en lang lige leder og en elektron, der bevæger sig i det magnetfelt. Og så skal vi lige starte med at have styr på, hvad er det egentlig for det system, vi ser på. Vi får at vide, at vi har et normalt xyz-koordinatsystem. Det er det, vi tænker på som et højrehåndet koordinatsystem. Og vi får desuden at vide, at en lang lige leder ligger på z-aksen, og i lederen går en strøm, således at der i det her det punkt skabes et bestemt magnetfelt, givet den her størrelse. Og så skal vi så til at svare på, hvad er størrelsen og retningen af strømmen i lederen. Og så er der nogle flere spørgsmål, men det tager vi, når vi når ned til dem. Det første jeg vil gøre, det er at lave en tegning over systemet. Sådan at man får et overblik over, hvad der egentlig sker. Og jamen det prøver jeg bare at lave her, sådan at tegne mit koordinatsystem. Det er lige lidt roteret nu, kan jeg se. Men så vi har x- og y-aksen, og så tegner jeg z-aksen i den her retning, så når den lidt ligesom kommer ud af skærmen. Så. Man kan også se det som spidsen af en pil på den måde. Nå, hvad får vi at vide? Vi får at vide, at den lange lige leder ligger på z-aksen. Og så får vi at vide, at der går en strøm. Og så videre. Og så har vi et punkt. Den her 12,0,0. Der findes der et bestemt magnetfelt. Så hvad har vi? Vi har på z-aksen, der ligger der den her leder. Den tegner jeg lige ind med rødt. Og så skal vi finde ud af, hvilken vej går strømmen i lederen. Går den den her vej, eller går den den anden vej? Altså går den ind af skærmen, eller ud af skærmen? Så langt så godt. Vi får også at vide, at der er et magnetfelt eller i et punkt herude, som lå i 12 cm, 0,0. Der er der et magnetfelt. Jeg skal lige have styr på retningen af det. Det er 0, minus 42 mikrotesla og 0. Og det her punkt, der får jeg så at vide, at magnetfeltet det er 0 i x-retningen, minus 42 mikrotesla i y-retningen, altså vi skal gå nedad, og 0 i z-retningen, så magnetfeltet her er orienteret nedad. Godt. Så langt så godt. Så nu har vi styr på, hvor lederen er. Vi har styr på, hvor vi skal måle magnetfeltet, og vi har styr på, i hvilken retning peger magnetfeltet. Og så kan vi så prøve at bruge højrehåndsreglen til at finde ud af, eller gribereglen til at finde ud af, hvilken vej skal strømmen løbe i lederen, for at vi har et magnetfelt, der peger i den rigtige retning herover. Og det man kan prøve, det er at tage højre hånd og så gribe omkring lederen her, sådan at tommelfingeren peger i den her retning, og så har vi hånden herover, og så kommer fingrene frem her, på den anden side, sådan at fingrene kommer ned bag lederen, og så har vi armen der går op her. Hvis strømmen løber i den her retning, altså ud af papiret, så vil magnetfeltet pege i samme retning som fingrene, altså vil det gå opad herude. Og det passer jo ikke med det, vi får at vide herovre, så magnetfeltet eller strømmen må løbe i modsat retning. Det kan vi lige prøve af igen. Så hvis vi har tommeltotten, der peger i den her retning, så vil fingrene gå rundt om. Sådan der. Så har vi hånden, der kommer ud herovre. Så
hvis det her stemmer, så vil magnetfeltet gå nedad, og det er også det, vi ser på den her side af magneten. Så vi har fundet ud af retningen af strømmen. Er i minus z-retningen. Altså ind i tavlen, eller papiret, eller skærmen, eller hvad jeg vælger at kalde det her. Så langt, så godt. Så skal vi også have styr på, hvad størrelsen af strømmen er. Så jeg tager lige den her med ned, bare lige for at sige, hvad er størrelsen, hvad er retningen. Så indtil videre, så har vi løst den første, der hedder retningen af strømmen. Det er svaret på herop. Og størrelsen af strømmen. Den kan vi finde ved at se på den her sammenhæng, der er mellem strømmen i en lang lige leder og afstanden ind til den. Styrken af B-feltet, det er den værdi, vi har fået oplyst. My 0 er en naturkonstant, og R, det er afstanden ind til lederen, så den kender vi også. Så nu skal vi egentlig bare have indsat de her værdier, B lige med 42 mikrotesla, my 0 lige med 4 pi gange 10 i minus 7. Jeg hopper lige over enheden på den, og R skal være 0,12 meter. Det er de 12 cm, jeg har regnet om til meter. Så har jeg den her størrelse, så kan jeg isolere i. Og så får jeg følgende regnestykke. Det bliver noget med b gange 2 pi r delt med min 0. Og det giver så en strømstyrke i lederen. Og så er den bestemt. Vi kan lige lave det her i Mathematica lidt senere. Så nu har vi styr på størrelsen af strømmen, og vi har styr på retningen af strømmen. Så langt, så godt. Så kan vi prøve at se på næste delopgave. Nemlig at nu har vi en elektron, der ligger ude i det her punkt. Så igen, vi kan lige prøve at opdatere tegningen, eller lave en ny tegning. Vi har en, vi har vores koordinatsystem med x og med y og z. Og så har vi, at elektronen, så er lige med rød. Den er i et punkt herude. Og den bevæger sig i den her retning, altså ud langs x-aksen. Så den har en hastighedsvektor, der ser ud på den her måde. Fordi al farten er, eller al hastigheden er langs x-aksen, så derfor bliver den fyldt ind på den første plads. Udover det, så ved vi, at magnetfeltet, det var den her størrelse 0 minus 42 mikrotesla og 0. Og hvad mangler vi så mere? Vi mangler ladningen på elektronen. Den her størrelse Q, som er minus E. Det er den der størrelse minus 1,6 gange 10 i 19. kolon. Og det er egentlig alt det, vi ved omkring partiklen. Så mangler vi at sætte det ind i den relevante formel. Og det er den formel, der ser sådan her ud. Med at kraften på den ladede partikel er givet ved ladningen, ganget med hastigheden krydset med det magnetiske felt i stedet. Så hvis vi taster de her størrelser ind i Mathematica, benytter formlen, så får vi kraften på partiklen.
Vi kan udelukkende ved at se på den, så kan vi få en idé om, jamen, i hvilken retning er kraften. Fordi vi kan prøve at bruge højrehåndsreglen, der siger, at vi skal lægge fingrene i hastighedens retning, og så håndfladen sådan, at B-feltet kommer ud af den. Gør man det, så får man, at krydsproduktet af de to vil pege ind i skærmen. Men da vi har en negativ ladning, så bliver retningen af den her vendt, og elektronen bliver udsat for en kraft ud af planen eller ud af skærmen. Så langt så godt. Så nu mangler vi egentlig bare at have regnet det her helt på plads. Så lad os se på det sidste delspørgsmål. Opgave C. Så lige lidt tid for at flytte den ned. Godt. Så får vi at vide, at det område, elektronen efterfølgende vil bevæge sig i, ligger tæt på punktet P, at vi kan regne med, at magnetfeltet er homogent, altså ensartet i hele området. Så skal jeg give en beskrivelse af den banekurve, elektronen vil bevæge sig i. Herunder skal størrelsen og beliggenheden af banekurven angives. Og vi kan faktisk hoppe op til den tegning, vi havde før med vores koordinatsystem. Og der kan vi først bemærke, at hastigheden, der gik ud langs x-aksen, er vinkelret på magnetfeltet, der gik i minus y-retningen. Og det betyder, at vi vil have en cirkelbevægelse, fordi vi har en ladet partikel, der bevæger sig vinkelret på et magnetfelt. Det vil altid give cirkler. Og cirkelbevægelsen vil være i et plan, der er vinkelret på magnetfeltet. Det vil sige, at vi kan nøjes med at beskrive banen i det her xz-plan. Så nu nøjes jeg med at tegne det plan op. Vi har x-aksen her, og vi har z-aksen hernede af. Og så har vi egentlig også y-aksen, der kommer op af papiret herover. Så langt, så godt. Så starter partiklen med at være ude i det her punkt. Det hedder 0,1200, hvis vi kører det hele i meter. Og i det her punkt, så er den så udsat for en kraft, der peger i z-aksens retning. Det var det, vi havde fundet ud af ved hjælp af højrehåndsreglen heroppe. Så langt, så godt. Når den er udsat for en kraft i den retning, så vil bevægelsen blive krummet nedad. Og det vil så beskrive den her cirkelbevægelse. Og så ender jeg med at komme tilbage igen. Og hele vejen undervejs i cirkelbevægelsen vil kraften på partiklen være ind mod centrum af banen. Så for at beskrive den her bane helt præcis, så skal vi kende midten af cirklen. Som den ene, vi skal også kende radius. Og vi skal kende vinkelhastigheden. Og så ved vi, at den skal starte med at være i det her punkt til tiden 1, eller tiden til lige 0. Så har vi beskrevet den banekurve, der skal til, når vi har fundet alle de her størrelser. Så vi skal til at have styr på, hvad er størrelsen af kraften, hvilken acceleration giver det, og når vi har styr på det, jamen, så kan vi så finde ud af, hvad bliver radius af cirkelbevægelsen, og så kan vi få lagt resten på plads. Så den rækkefølge, vi skal regne ud i, det er først 1, find accelerationen,
Og accelerationen, den kan vi finde ved hjælp af Newtons anden lov, F lige m gange a. Fordi vi kender massen af partiklen, vi ved, det er en elektron, vi kender kraften på partiklen, og så kan vi så finde ud af, at accelerationen må så være givet ved kraften på partiklen delt med massen. Kraften havde vi bestemt tidligere. Så langt, så godt. Så skal vi finde radius. For cirkelbevægelsen. Og den kan vi heldigvis relativt let finde. Det er sådan, at man for en cirkelbevægelse har man, at periferihastigheden er givet ved radius gange vinkelhastigheden, og accelerationen er givet ved radius gange vinkelhastigheden i anden. Isolerer man omega herop, så får man noget med omega lige med v over r. Og den størrelse kan man så indsætte i formen for acceleration, og så får vi, at acceleration er givet ved v i anden del med r. Og så kan vi lige flytte lidt om på det, sådan at vi ender med at have, at radius er givet med v i anden delt med accelerationen. Og v i anden, den kendte vi til at starte med, det er partiklens hastighed, og a, det er den acceleration, vi har fundet heroppe fra. Og så er vi ellers relativt godt på vej. Jeg laver lige plads til, at vi kan skrive resultaterne ind, når vi begynder at regne på det. Så har vi fundet radius. Og hvad mere? Så skal vi finde vinkelhastigheden. Og det er den her størrelse af omega, som vi kan finde ved at se igen, ved at se på størrelsen heroppe, hvor vi havde isoleret den. Så skal vi finde størrelsen v, og så dele med radius. Så har vi vinkelhastigheden, og så til sidst, så kan vi opskrive en parameterfremstilling. Hvor vi skal bruge følgende form. Vi har x-koordinaten, hvordan den afhænger af t. Der skal vi jo sørge for, at den kommer til at ligge i den her 0,12 til at starte med. Og så vi har 0,12, og så plus, og så skal vi have styr på, hvad det er, vi skal kalde dem her op. Det er sådan noget med r gange cosinus til omega gange t. Og hvis jeg har noget, der følger noget med cosinus på den her måde, så vil det starte med at være et punkt herude, og så vil det bevæge sig opad. Så jeg skal have et minus på vinkelhastigheden, fordi så vil den begynde at bevæge sig nedad. Og så skal jeg have flyttet den sådan, at den starter heroppe. Altså lidt tidligere på forløbet, end der, hvor den egentlig var. Og det må så være noget med i stil med minus. Vi har 0 her. Gør jeg 1. Herop så har jeg pi, så det må være bedre med plus pi halve. Sådan der. Det er lige for at få den til at være i det rigtige tidspunkt. I princippet er det ikke nødvendigt at få den med, men jeg gør den bare for at køre det hele vejen igennem her. Så det var x. Jo, så mangler jeg. Nej, det går nok. Så har vi y. Der har vi, at y, den starter med at have en værdi på 0. Men den starter jo også med at have fuld udslag i den her retning, så det skal vi lidt ligesom have kompenseret for. Så det bliver noget med
er sinus minus omega gange t plus den her pi halve fra før. Og så skal vi trække r fra, for lidt ligesom at få flyttet den rigtig ned. Og da vi har en bevægelse i tre dimensioner, så skal vi også lige have taget z-koordinaten med, men den ændrer sig ikke over tid, så det er bare det, der står tilbage her. Lad os lige prøve at starte matematik her. Og se om vi kan komme til at regne lidt på det inde i den. Men vi starter lige fra en kant af. Først så skulle vi finde ud af, jamen, hvad var størrelsen af strømmen ud fra den formel herover. Og så skal jeg ellers bare lige til at have tastet værdier ind. Mikro d er 10 i minus 6. Og den der med 0 taster jeg bare ind med bogstaver her. Så det var de værdier, jeg skulle bruge her. Og så kan jeg så sige, at størrelsen i jeg vil gerne lige undgå at bruge det store i, fordi det er defineret til den komplekse råd, eller kvadratrod minus 1. Så indsætter jeg de værdier, jeg har fundet, og så når jeg frem til en strøm på 25,2 ampere, som det ene svar. Så skal jeg have styr på kraften på partiklen. Det kan lige let for mig selv at rette til. Og så skal jeg have styr på b på vektorform. Det skriver jeg lige sådan her i hvert fald. 0 minus 42 gange 10 minus 6 og 0. Tilsvarende med hastighedsvektoren. Så taster jeg 20.000 ind og 0,0. Og for resten ind. Den elektriske ladning dør minus 1,6 gange 10 minus 19. Og så havde jeg, at kraften er lige med Q. Og så krydsproduktet af hastighedsvektoren og B-vektoren. Så mangler så indsæt, jeg skal bruge. Og derfor er så en kraft, der hedder 0,0, 1,3 gange 10 minus 19. Ups. Det hopper godt nok lidt mere rundt, end jeg havde ønsket om. Vi skriver bare kraften ind herover. Det var noget med 0. Det var 0. Og 1,344 gange 10 minus 19. Sådan der. Og kraften bliver som så vanligt målt i newton. Så den sætter vi også på. Så har vi styr på den opgave. Og så skal vi tage de her ting med acceleration og masse og lignende. Nu kan jeg ikke lige huske massen af elektronen, så den slår jeg op. Og den vil jeg så gerne have i kilo, så jeg tager den størrelse her med. Så har jeg massen af elektronen. Så havde jeg kraften. Det var den værdi, jeg havde fundet før. Hvad skulle jeg ellers bruge? Jeg skulle ikke bruge mere.
Så kan jeg lige køre en solve på F lige en gang A. Det er så ME. Jeg bruger values, indsætter, jeg vil gerne bestemme accelerationen. Så den får jeg her, og det skulle så være ME i stedet for. Så jeg får en relativ høj acceleration. Så langt, så godt. Så skal jeg så bruge accelerationen og vinkelhastigheden til at opbestemme radius. Der mangler lige at sætte hastigheden til de der 20.000, så jeg kan regne videre med dem. Vi kan genbruge solve, men vi ved, at V skal være lige med... undskyld, at A skal være lige med V i anden del med R. Og vi har values, der skal bruges, plus vi kender A fra resultater fra før, og vi vil gerne bestemme R. Så får vi en værdi for radius, med at den vil bevæge sig i en cirkel med en radius på omkring 3 mm. Så langt så godt. Så skal vi også have styr på vinkelhastigheden. Som er V delt med R. Der kan vi igen bare indsætte fra values og så resultatet fra R. Der skal jeg så lige bruge erstatningsreglen. Og så få en vinkelhastighed på den her størrelse. Og så mangler jeg egentlig bare at opskrive parameterfremstillingen. Som vi havde strukturen på hernede. Hvad den første er 0,12 plus R, og så har vi cosinus minus omega t plus pi halve. Og der havde vi resultatet af R derfra, og vi havde, at omega, den får jeg også lige hævet ud. En erstatningsregel. Sådan der. Så er den ved at være på plads. Og så mangler jeg egentlig bare at gøre det samme for y. Det var stort set det samme. Bare med at skifte sinus og cosinus, og så træk R fra. Og så havde vi set. Se, det bare blev ved med at være 0. Så langt så godt. Så kan jeg lave parametric plot i tre dimensioner. Hvor vi har x og t, y, t og z. Og vi skal bare have et relativt lille tidsinterval, fordi vi har en stor vinkelhastighed. Og så må jeg have lavet et eller andet. Det vil jeg våge at påstå, at det skulle give en cirkelbevægelse. Ah, det er fordi vi har fået en 3D-figur frem. Og så må jeg ikke have fået til at sætte den på en eller anden.
vi dropper lige den der 3D og siger, at vi ved, at z-komponenten den er 0, så den smider vi ud. Og så har vi fået tegnet banen op for partiklen, der ligger her. Men den starter op i punktet 0,12,0,0 her, og så vil den ellers bare køre rundt og rundt og rundt. Og hvis jeg er heldig, så kan vi se, at vi starter derop, og så kører den vej rundt. Så det ser cirka sådan her ud. Så vi starter her, og så kører vi rundt i en radius på den og den størrelse. Og så har vi fuldstændig beskrevet partiklens bane. Det var målet med opgaven.